Jeg hedder Bjarne Hammer. Jeg er partner hos Schmidt, Hammer & Lassen Architects. Vi vil rigtig gerne invitere dig med indenfor og se udstillingen på Dansk Arkitekturcenter. Vores del af udstillingen hedder Give More, eller på dansk Giv Mere. Den handler om, hvad arkitekturen betyder for brugerne af arkitekturen og for det samfund, som arkitekturen er en del af. Det er jo altid spændende at se, hvordan en bygning bliver modtaget, når den står færdigt. Ofte så sker det jo, at nogle af de måder, man bruger bygningen på, er anderledes end det, man måske har forestillet sig i den proces, man har været igennem i forhold til at udtrykke bygningen, designe bygningen. Det er jo kun spændende. Det er kun godt. Det, der ofte savnes, når vi som arkitekter arbejder med konkurrenceforslag, det er dialogen. Og den kommer så efterfølgende, hvor brugen af bygningen lige pludselig udtrykker sig og bliver en klar agenda, som lægger sig som et ekstra lag på det, der måske har været de tanker og de idéer, vi har haft i den proces, vi har været igennem. Udstillingsrummet er 8 projekter. Der er modeller, der er film, der er plancher. Men det er først og fremmest brugerne, der fortæller om, hvordan bygningerne virker for dem. Vi håber på, at når man har set udstillingen på Dansk Arkitekturcenter, at så har man en fornemmelse af, en oplevelse af, at arkitekturen betyder meget mere end bare, hvordan bygningen ser ud, hvordan bygningens facade udtrykker sig. Men man rent faktisk får en forståelse af, at bygninger er med til at lægge en ramme for det liv, der leves, skabe en ramme for vores dagligdag, give baggrund for, at vi som mennesker får identitet, får holdpunkter i vores tilværelse.